Skål. Ja, skål. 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 Fedt. Så dejligt, at du kommer. Jeg er stolt af dig. Said, jeg skal lige snakke med dig herude. Du har et fingeraftryk. Du har et DNA-spor. Han var altså en del af et miljø, som ikke var Guds bedste børn. Jeg er for god til at se min aften med dig der. Hvad der skete med Yasin er ikke din skyld. Yasin døde. Forstår du det? Det tog min bror fra mig. Jeg vil gerne træne igen. Hvad er det, du sidder og spiller film for? Jeg sørger for at tænke gjort. Hvad gør du? Jeg kan godt ikke huske dig. Du kan ikke være der for din egen bror, mand. Hører du rende rundt og snakke? Hvad er det, du vil snakke om? Tror du, jeg er idiot? Hvor er det, du er henne om natten? Du er hysterisk. Jamen, jeg er ikke hysterisk. Du er hysterisk. De ved, hvem du er.